Okay. Jeg har kigget og let efter sange og synge til Rigitte. Og det gik ikke så godt. Så nu får hun sådan en dejlig sang. 4 vers. Hun kender den garanteret. Og hun kan synge med. Marie hønen evig glad gik tur på et rabarberblad og mødte Søren Sneglerlå og sov med sneglehuset på. Det blev det regn og tordenvejr, og evig glad fik våde tær. Så derfor slog hun bankeslag på sneglehusets lille tag. Og sneglen råbte højt, kom ind, i læg for torden, regn og vind. Her er lidt snævert, som du ser, men der er lunt og tør vejr her. Så de begge to og lo i Sørens lille sneglebo. Og hvis jeg ikke tager fejl, blev evig glad til Madame Snegl.